Hej, og velkommen til min Let's Play. Kom. Hej Simon. Hej. Er du klar til, at vi skal optage vores Ja. første episode? Yes. I dag er det jo en særlig episode. Ja, juleepisoden. Juleepisode. Dan, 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 dan. Og til en juleepisode, der skal man bruge en... Julemand. Julemanden, han kommer her. Han er klar. Whoop. Hej, julemand. Yay, julemand. Ja. Her kan I se mig. Og vi har byttet rundt i dag, så det er Simon, der optager. Har vi allerede lavet så? Har vi allerede lavet så? Jeg er så, okay. Jeg er så godt sulten, jeg skal lige have mig lidt at spise her. Min mand, han er super sulten. Skal vi gå ud og rode sne? Jamen, jeg har hørt noget med, at det er blevet snevejr. Ja. Skal vi gå ud og kigge på det? Jeg tager lige min sneskovl frem. Sådan der. Kan du se min sneskovl? Nej, ikke lige nu. Hvad er du gang i? Har et lille problem. Er det for en fail, du har lavet der? Har du det? Jeg ved ikke, jeg har jo en blok sådan der. Nu har jeg sat tag på. Godt. Nå, så vi går ud og kigge ud i, hvad hedder det, sneen? Eller er det måske blevet snevejr? Det er jo, vi bor i en jungle. Har vi ikke nogen sticks? Seriøst. Hey, hvad? Simon, jeg tror, det er snevejr. Hvad siger du? Hvad kan man se? Det har snedet udenfor. Skal det jo crafte en skål? Min er nærmest ikke færdig. Kommer. Ej, shit. Jeg står heroppe og kigger. What? Okay, så skal der rydde sne, kan jeg godt sige dig. Så skal vi videre og rydde noget sne. Vi gider ikke have sne på vores... Åh, der røg min skov. Det var lidt hurtigt. Snebolde. Hvad kan man med dem? Den kan jo kaste mod hinanden. Hey! Ej, hvad sker der for dig? Prøv at kigge over. Prøv at ramme mig. Men vi skal lige have ryddet noget mere. Aha! Siger jeg. Der er ikke flere snebolde. Nå. Det er ikke meget sne, der er. Hvad? Skal vi ikke lige komme lige herover og hjælpe med at rydde noget sne? Hey, der er et skilt herinde, Simon. Ej, må jeg se? Okay. Skal lige se. Tillykke, Simon. Underskov Olsen 24 og så B. Hvad er det for noget? Der er en kiste herinde. Ej, vi skal ligge. Tror du, det er julemand, der har været her med en gave til os? Ja, det er... Diamond! Det er mit. Mit. Diamanter. Mit. Ej, jeg snupper lige nogle diamanter her også. Så. Ja, det skal jeg også. Har du taget det der armor? Det der er ikke, skal det? Ja. Hov, det er der ikke. Jeg synes, det er nok, fordi du har taget det. Nå, vi kan da bare lave noget til dig. Har du helt glemt det? Nå, ja, nu kan jeg bare crafte det jo. Det var en sej kiste, der var her. Ja. Nu er det diamantting på. Nå, jeg bliver også fået noget obsidian. Hvor er vi det hen? Nej, det var bare noget, jeg fandt. Nå, okay. Jeg crafter mig lige et diamantsværd, tror jeg. Ej, skal jeg også lige have. Skal også have nogle sticks. Sådan. Det er et luksus, det her. Bup, så væk med den Ej, der. Jeg er nødt til at lægge noget i kisten. Hvad er du gang i? Snowboard. Jeg går lige ud og kigger lidt mere på sneen. Jeg tror, jeg skal have mig en diamantspade nu. Jeg skal have noget til. Det er altså rimelig luksus at kunne rydde sne med en diamantspade, synes jeg. Ja. Så er jeg klar til den store sneskovlings tur. Diamond pickaxe. Nej. Jeg er nødt til at lægge et eller andet i kisten. Bare et eller andet. Hvorfor det? Fordi jeg har ikke mere plads. Ja, så må du... Ellers er der en stor kiste ude foran dig. Ja, jeg er helt glemt. Må jeg gå og hjælpe mig med at rydde noget sne? Altså, jeg må lægge de der snowballs i. Prøv lige at kigge herovre en gang. Ikke lige nu, jeg er lige i gang med noget her. Hvad sker der? Lad være, så er jeg lyst. Tænk ikke, at det bare grammer. Det er lidt uheldigt for dig, at du ligger alle dine snebolde, når vi skal til at have snemålskamp. Hvad skal vi? Jeg tror godt, du kan med. Så går jeg ind i huset. Du bliver lidt bombarderet. Lige i nakken. Totalt vasker. Du giver mig ikke vasker, vel? Du står også totalt stenet nede i den kiste. Hvad sker der for dig? Jeg er ikke færdig. Hvor er du henne? Du sagde, at jeg fik et vasker. Og snowballs! Ja! Bombardering! Ah. Ups, er du tør. Aha! Fuckers! Det skal da ind i huset.
Du har min snebolde. Det er fint nok. Jeg tager lige min diamantspade lige og fjerner det sidste sne her over ved huset. Og så ligger bare noget, mens det er ikke sådan. Der sådan, så kan jeg lave mig et dinosaur. Uha. Nå, jamen så langt for så godt for juleepisoden her. Nu er det blevet mørkt. Kan man også, kan man også kaste snebold på huset? Ja da. Skal vi prøve at bygge en snemand? Ja jo, det kan du gøre. Jeg har ikke noget sne. Hvordan savner, kan man samle sne om, hvis man slår det i stedet? Nej. Nå, hvad mangler vi i vores juleepisode, Simon? Jeg er lige i gang med tjern. Går du taget... Hvad har du... Hvad er du i gang med? Tjern, det er lige vores tjerning table. Der er to. Nå, så kan jeg få min Kan jeg få en magisk spade til at skovle sne med? Ja da, selvfølgelig. Du har den effektivitet 1, det må være godt. Oh, magiske snebolde, det lyder nice. Nå, det kan man det? Nej, desværre. Nej, det kunne være nice ellers. Det gad jeg godt lige at have. Magiske snebolde. Og kisterne er fyldt helt op herinde. Ja. Det er også blevet nat udenfor nu, tror jeg. Jeg lukker lige døren. Hey, har du lige set mig? Må jeg lige se mig? Det skal jeg lige. F5. Så ser godt nok smart. Jeg synes altså også, at mit magiske nissetøj her, det er rimelig sejt. Nissetøj? Nice. Magisk nissetøj. Hey, jeg har 1, 2, 3 stacks og 59 diamonds. Det er nice. Sådan. Men, der ligger 14 stykker diamond i kisten. Men jeg kan ej, jeg går ud og kæmper. Du er ud og kæmpe? Ja, men det skal jeg i hvert fald. Hold der også sne her. Nice. Der er ingen monster rigtig nogen steder. Jo. Der er is på. Ja, det er overmærkeligt. Skal du ikke med ud og kæmpe? Okay, men så tager vi lige en julekæmpe, og så må vi hellere lukke af for vores juleepisode. Hvorfor? Fordi ja, så er den noget rigtig lang, tror jeg. Ej, shit, shit. Der er mange. Oh my, død. Ah, shit. Død. Der var mange. Mit XP. Der er også en splatter hernede. Det er sjovt, man. Nå, jeg skal kæmpe videre, altså. Det er for meget grønkød. Ej, men der er lidt... Åh, nej! Hvad så? Jeg hjælper dig. Jeg er lige her. Ej, sorry. Oh my god. Spastikker. Så er du færdig. Ej, jeg skal have mig en ny bue. Hvor er du da? Jeg skal afsted til huset. Mm. Ah, shit! Ej, shit. Nå, man kan sige, at sådan nogle juleepisoder, de er måske lidt ligesom almindelige episoder, eller hvad? Nej, det kan man godt sige. Udover, der er sne foran vores hus. Ja, der er lige været en snetornado. Det må man sige. Jeg tager altså lige min magiske skovl her. Clay. Men jeg kan godt mærke, at min magiske skovl er rimelig legendarisk her. Snovl! Snovl? Den magiske snovl. Hvis der kommer en... Hvis der kommer en enderman, så nakker jeg den. Hvad var det, jeg skulle, når jeg er en ny bog? Jeg kan høre dig i baggrunden. Den er næsten for effektiv, min skov. Hvis jeg rammer et eller andet, så ryger det bare. Der er snebold over alt herude nu. Ej, kan du huske, hvordan man laver en bog? Mhm. Hvordan? Man skal bruge tre... Har lavet den. Skal jeg lige have fortrøllet bog. Ja, 6. Nå, Simon. Hvor er du henne? Er du inde i huset? Ja. Skal vi ikke lige tage en lille, hvad hedder det, breaker på episoden her? Hvor er en kød? Nej, ulækkert. Jeg kunne slet ikke samle noget op. Jeg havde alt for meget med i forvejen. Vi mangler nogle flere kister, så alt det, vi har samlet. Ja. Ej, har vi pumpkins? Nå ja.
Ej, der er helt glemt, jeg fandt. Og ja. Nå, Simon. Hvad hedder det? Vi skal ud og købe julegaver. Hvad? Vi skal ud og købe julegaver. Nå ja. Så skal vi ikke lige sige tak for i dag? Så har vi lige en hurtig julegave. Skal vi ikke lige lave sejrstans? Hvordan gør man sejrstans? Ej, hvad er det? Ej. Ej, det siger du bare ikke. Er der en slime op på taget? Det gider vi altså ikke. Ja, hvad tror du selv? Hvor er den henne? Ej, shit, shit, spastiker. Ej, shit, idioter. Simon, snakker de ordentligt, du? Ja, de er også. Åh, nej, de kan komme ind i vores hus. Shit. Ja, jeg gider, så kan jeg sige. Åh, der er mange slimer her. Ja, det er det gode ved det. Ja, det er gode. Jeg synes, de er lidt irriterende. Jeg mener. Godt nok, det er ikke så meget. De er ikke sådan rigtig farlige. De er bare sådan noget tæt. Ikke... Jo, de er faktisk ret farlige. Det kan de godt være død. Nå, det er færdigt. Så, skal vi ind igen? Jeg har lige fundet 2 creeper. Eller en faktisk. Skal jeg lige have noget gunpowder? Hvor er du af? Holy shit! Så tog du lige et skud eller hvad? Ja. Nå Simon, skal vi smule ind igen? Okay, det kan vi godt. Og så? Jeg gider ikke have mere smut. Oh. Og skal vi lige se til vores farm? Vi kigger på det næste episode. Ej, du høster den lige. Nej, det gider jeg ikke gøre nu. Chip. Simon. Nej. Det gør vi i morgen. Slim. Man høster ikke om natten. Åh oh, nej. Det er dårlig landmandsstil, tror jeg. Kommer du? Ej, jeg er helt glemt, jeg havde en stik brød på mig. Lækkert. Du står ikke og bøvser ud for en hus, eller hvad? Nej, sådan. Så skal jeg lige have mit brød. Hey du. Kan du lige lave sejrstans? Jeg er med. Hvordan gør man? Kan man lave sejrstans op i sengen? Skal vi ikke lige tage en seng? Hey, du står på min seng, smut. Slem. Åh, hey, ro på. Skal vi ikke lige sove? Og du må hellere. Ej, jeg kan ikke. Så fejl. Nå. Jamen, tak for dig, Simon. Jeg kan ikke sove. Det var en hyggelig juleepisode. Slukker du lige for kameraet? Simon? Åh, nej.